søde missekat. Jeg elsker dig, lille misser. Psst, Elmira, du er på. En sød kanin. Præsenterer du bare den film? Okay, hejsa, alle I små gyserfans derude. Velkommen til mit grueligt grumme splatter latter monsterfilmshow. Jeg er jeres værtinde Elmira, og jeg er både smuk og grum. Og vi har en rigtig blodfryser på programmet. Sådan en rigtig nyser. Den hedder Ondskabens Hytte. En helt tilfældig fredag. Bare rolig, Kaninus. Jeg skal nok holde om dig, hvis du bliver bange. Ajax International Pictures præsenterer Ondskabens Hytte. En helt tilfældig fredag.